Nå, er der nogen, der ved, hvor vi skal hen nu? Ja. Er der nogen af de søde zebrabørn, der ved, hvor vi skal hen? Vi skal ud i mosen derude ved skoven, ja. Og hvad er det, vi skal lave derude? Vi skal på et bål. Vi skal lave et bål, ja. Fordi... Og der skal ild med. Ja. Og der skal ild med. Lad os gå ud og se, hvordan det bliver. Og her på broen... Bor der en trold under broen? Der kører biler. Ja, vi kommer først ud til troldeskoven lige om lidt. Men der kan godt være, der er en trold under her. Men her, der sender zebraerne et smil videre i verden, ikke? Her der vinker vi til folk, som vinker videre. Så den der tanke med smil, så smiler verden til dig. Det kan være, man kan få dem til at dytte. Det kunne vi godt. Trylledag. Ja, hvor er det, vi er henne, Sofie? Ja, det er rigtigt, August. Trylledag. Vi er ved det, vi kalder Trylledalen. Også Trolledalen. Hernede, du. Det er hernede, vores hemmelige sted er, vi gerne vil vise alle andre. Og der fortæller man de bedste troldehistorier. Ja, vi må gerne gå ned ad bakken. August, hvor er I henne nu? I troldehulen, bang! Er det troldehulen, der er her? Ja. I troldeskoven? Sådan, du. Bak i den gas. Hvad har I lavet her, siger du, Tilde? En sol. En sol, ja. Vi kan nemlig stadig godt i rigtig meget mælkebøtter. Så vi fandt en masse mælkebøtter, og så blev vi jo inspireret af Nyårs Børnehave, hvor de også har lavet en sol. Så her har vi lavet en sol med en masse solstråler. Sådan du. Godt gået, var I gode? Og her sidder vi så og får en lækker frokost ude i den dejlige natur. Nå, er der nogen, der får noget lækkert at spise? Nej. Hvad spiser du? Hvad får du at spise, Lili? Pølse med gulerod. Ah, hvor dejligt. Hvad med dig, Liva? Hvad har du fået? Torskeroven. Med remoulade på, ikke? Så hør godt efter. Prøv at høre. Først og fremmest, så prøv at høre, hvad man kan høre nu. Kan I høre gøen? Kan I høre gøen? Der er en gø, der siger kuk, kuk. Nå, men jeg vil starte med at fortælle en troldhistorie, for nu er vi ude i troldskoven. Og herude, der er der en historie om en lille troldepige. Og troldepigen, hun hed Yrsa. Yrsa troldepige hed hun. Og troldepigen, der var en dag, hvor hun var ude og plukke blomster herude. På den her eng, der er her, der plukkede hun blomster. Men lige pludselig, så var hun kommet over i fe, derovre i feskoven derovre, det er der fjerne bor. Der var hun kommet over, og der var hun blevet væk. Hun kunne ikke finde tilbage. Er der nogen, der ved, hvad der så skete? Bare ræk hånden op, dem der ved det. Hvad skete der så? Der kom en trold. Var det en, der hjalp hende? Ja, okay. Det var en, der gjorde... fik du det lige i øjnene? Det var... Ja, så røver vi bare det her. Så røver vi bare herover. Okay, er der andre, der har nogle gode ting til, hvad der skete for troldepigen? Nej. Ja, Tilde, hvad skete der? Der kom der en heks. En slem heks? Ja. Nej, nu er det lige Tilde, der snakker. En slem heks, ja. Og heksen, hun var rigtig ond. Hun sagde, jeg sender dig aldrig tilbage til din mor og far. Og ved du, hvad hun så gjorde? Så forvandlede hun hende til en mælkebøtte.